Dark side, light this bitch up. Det startede helt tilbage i 1700-tallet, hvor sydstaterne farmede bomuld og tobak. De brugte de der 9 børn og farmand med, der farmede til deres røv begyndte at bløde. Men i 1790 så fandt Ellie Whitney en rensemaskine, der kunne rense bomuld, så de kunne producere meget mere. Men nu må man ikke købe slaver i Afrika, så nu må deres kvinder gå i gang med at lave de børn. Men hvis vi kigger på de gode nordstater, så går de imod det med haveslaver. Men de er også gode til det der industri, der er meget klogere end sydstaterne. Så nordstaterne de vil have told på varer, især dem fra England, der er gode. Men det blev sydstaterne ikke glade for, fordi det er deres eneste handlevenner. Men heldigvis for syd, så er de lige mange, så nord kunne ikke få noget igennem. For i mange år har de været lige mange, så nord kunne ikke få noget igen. Men nu skal det være nok, vi skal have en fælles præsident, og den der vandt hed Lincoln. Lincoln sagde, at man skulle afskaffe slaver, men det var South Carolina ikke enig i. Så South Carolina gik ud af unionen, og nogle andre stater fulgte med. Det var for eksempel Mississippi, Georgia, Florida, Louisiana og Alabama. De gik alle ud af unionen, fordi de ikke fandt sig i det med slaver. Dagen efter skød Sydfort på Sumter i Charleston. Det var sådan krigen begyndte. Men Nord var i overtal, og de vandt krigen.